Jeg har valgt at tage mastercoach-uddannelsen, fordi at jeg er rigtig nysgerrig på livet. Jeg, efter nogle omstændigheder i mit liv, har jeg egentlig fundet ud af, at jeg var i gang med en rejse. Og jeg mærkede, jeg manglede nogle værktøjer i den rejse, og der stiftede jeg bekendtskab med Go Human. Og blev faktisk meget tryg og overbevist i, at der var nogle værktøjer, som jeg kunne bruge i det her forløb her. Og det er på alle mulige måder blevet bekræftet i. Og det er jo ikke fordi, jeg har lige taget hul på rejsen, men jeg har fået fyldt op i en værktøjskasse med ting, jeg kan tage frem, og som har gjort mig meget mere bevidst om, hvad jeg er for en størrelse, hvad jeg gør ved andre, hvad de gør ved mig. Og så jeg er sikker på, at jeg har det godt afsæt på mit videre liv. Og på at blive klogere på, hvem jeg er, og hvem livet er, og alt muligt er. Og jeg kan kun anbefale den her uddannelse til andre, der måske står i det samme sted i livet, og kunne tænke sig at prøve at blive klogere på det. Og når man er på mastercoach-uddannelsen, så gør det jo ikke noget, at det foregår i nogle helt fantastiske rammer hernede på Sandbjerg. Og man møder nogle helt fantastiske mennesker. Og man bliver kastet ud i alt muligt, som man kan have lidt sommerfugle i maven i forhold til, før man starter. Men hold fast, hvor bliver det hurtigt trygt. Og jeg tror slet ikke, man kan drømme om, at man kommer så tæt på andre mennesker på så kort tid. Og det er, det er mindblowing.